er lige ved til film. Hvad? Det er da ikke så galt. Hvad er det? Nej, jeg siger det er mig. Nå. Der er mukkøer. Uha. Så kommer man til af. Det var Christina, der mente, vi skulle herop. For at se køer. For at se køer. Har du taget stil derovre? Ja, det har jeg. Ja. Hvad siger I? De kan ikke forstå dansk. Du kan give dem noget græs. Nej, hvor er pigtråd for. Den er totalt tynd, den der. Kom så. Prost, prost, prost. Bangbuks, mand. Hvem er Maurice? Psst. Er I ikke sultne? Tøser. I er sgu da nogle vims. Nå, så kunne I godt. Så prøver vi igen. Det kan være, det var fordi, der var mange rødder med. Det er der også den her gang. I skal jo spise det. Nå. Der hvor den er hvid, der har den mere pels, end der hvor den er sort. Hvor er du modig. Uha. Prøv at se, de ser så glade ud. De ser så søde ud. Muffy. De siger ikke Muffy, de siger Mu. Mu. Kan du sige Mu? Nummer 30 16 69. Ryk lige tilbage. Jeg anmoder om tilbagerykning.